fedsvin. Hey, fedsvin. Vågn lige op. Hallo, er du døv eller hvad? Jeg snakker til dig. Jeg gider ikke nu. Fuck af. Nej, for jeg kvaser dig, hvis du ikke gider at lytte til mig. Jeg er så fed, at du bare vil blive totalt kvæst og ligne en pandekage. Fuck nu af med dig. Au! Det gør ondt. Hey, fedsvin. Jeg har noget til dig. Skal vi ikke stjæle slik? Jo. Kom nu, vi skal stjæle vingummi og chokolade og saltstænger og chips. Hey, kan du ikke også lave noget is, så festen bliver meget mere hyggelig? Tralalalalalalala. Vil du se en eksplosion? Ja! Det er sgu da ikke en eksplosion, det der, mand. Det er sgu da sne. Hvad fanden tænker du på? Jeg tænker på at lave is, så du falder og slår hovedet. Wow, det virkede ikke. Så laver vi da bare en snemand. Okay, ja. Okay, så lad os gøre det. Så kram mig og slå dit hoved. Okay, så gør jeg det. Det virkede heller ikke. Må jeg rive armene af den nu? Kan du ikke prøve nogle af dine dumme forsøg på at få mig til at slå hovedet? Okay, slå dit hoved. Det virkede ikke. Hop. Hvor der glæder. Det var din skyld. Dø med dig. Yes, endelig. Hun slog sit hoved. En hvid stribe. Yes, en hvid stribe. Hun er død. Yes, mor og far, hun er endelig død. Mere glad. Endelig. Sælene bliver kolde, og Olaf dør. Alle mine forsøg på at dræbe hende. Og endelig skulle jeg bare slå hende ihjel. Hey mor og far, jeg har slået hende ihjel. Godt, Elsa, godt. Det var mig, kun mig. Er I glade? Vi er så glade. Vi sender hende på børnehjem.